Kevin Mensa, velkommen til Brøndby. Er din første rigtige arbejdsdag i dag, eller lavede du også lidt i går? Ja, vi var også i gang i går, så i dag der har vi så to træninger, så vi går direkte på. Og du kommer jo og genoptræner lidt fra en operation, du var igennem, så er du med på græs, eller hvad laver du? Ja, men jeg er meget inde i styrerummet og lave mine øvelser, og så skal jeg i gang med at løbe og sådan ting. Jeg tror faktisk allerede, jeg skal på banen nu her i eftermiddag og spille lidt og lave lidt små øvelser, så det er jeg glæder mig til. Hvor lange er udsigterne til, at du sådan kan træne fuldt med? Har du nogen idé om det? Nej, egentlig ikke. Det kan man sige, det er sådan lidt fra dag til dag, fra uge til uge, venner, kan jeg sige. Der kommer nok til at gå lidt tid, inden jeg er 100%. Men jeg håber snart at kunne gøre en figur, og jeg håber specielt at komme på træningsbanen snart og komme ud og spille med de andre, for det er det, jeg er her for. Og det er ikke for at være derinde og lave øvelser, så det glæder mig til. Jeg læste lidt om, at det her skifte måske også først skulle have været gået igennem til sommer. Hvordan kan det være, at det blev allerede nu? Jamen, korte svar, det er jo, at Esbjerg og Brøndby kunne blive enige om pris. Kan man sige, det, jeg er glad for, at det blev nu, så der sådan, jeg ikke skulle rundt og vente på til sommer, før jeg kunne komme herover. Så jeg er glad for, at det er nu, og jeg kan møde alle mine holdkammerater og komme ind i klubben, og så bruge den tid, der skal til, før jeg falder til, og så komme ud og præstere ud på stadion. Hvad var det, der gjorde, at du sagde ja til Brøndby? Nå, men altså, jeg tror godt, at når vi står her og kan se, hvordan det hele er, og når man har spillet på Brøndby i stadion, så ved man godt, at det her det er Danmarks største klub, så det er det bedste udstillingsvindue for en fodboldspiller, og det er det sjoveste sted at spille i Danmark, så det er derfor, jeg er. Hvordan har det været at have sydsiden derude imod sig? Kan du prøve at forklare det? Ja, men det er jo, kan man sige, det er jo både hårdt, men det er også på en eller anden måde sjovt, fordi at, det får dig også til at, kan man sige, vil præstere bedre for at lukke munden på fansen, så nu er det så ikke Brøndby's fans, jeg skal lukke munden på, nu er det prøve at være FCK's, så det glæder mig til. Ja, fordi hvor meget betyder de der fans derude, også når man tænker over, at nu skal man til Brøndby, hvor meget betyder det i bevidstheden, at man skal til? Jo, men det er jo altafgørende. Altså, det er altafgørende, det er nok så meget sagt, men altså, det betyder rigtig meget, at man får, kan man sige, får spillet på hjemmebane hver eneste gang, og det gør du ligegyldigt, hvor du spiller i Aalborg, eller du spiller i Sønderjysk, eller du spiller Brøndby Stadion, så det glæder jeg mig til at være med til at føle det. Tror du, du kan blive en populær herre hos de gule bluser dernede? Ja, jeg tror nok, at de skal kunne komme til at kunne lide mig og min spillestil, så jo, det tror jeg.